og velkommen til ACT-minuttet og til anden del af vores video omkring emotionsregulering. I sidste video talte jeg lidt omkring, at det første man skulle gøre, når man arbejder med emotionsregulering, det er at gå ind og afdække, hvorvidt det er følelsen i sig selv, der er problemet, eller alt det, der følger med, tankemøller osv. Hvis ikke du har set den video, så vil jeg anbefale, at du går tilbage og ser den, inden du ser den her. Der kommer et link til den i beskrivelsen. Der er selvfølgelig også tidspunkter, hvor vi møder klienter, der er dårligt regulerede, og der skal vi selvfølgelig kunne hjælpe dem med at kunne lave tilstrækkelige følelsesmæssige reguleringer. Det er eksempelvis klienter, der har været udsat for traumer. Især når man arbejder med traumeklienter, hvor en stor del af det er det også eksponering, så er det faktisk rigtig, rigtig vigtigt, at klienterne kan regulere sig selv ned emotionelt, inden vi går i gang med traumeeksponeringen. Jeg vil derfor præsentere lidt forskellige øvelser, du kan anvende sammen med dine klienter, for at lære dem at kunne regulere sig selv lidt ned. En af de første øvelser, som jeg bruger rigtig tit, og som jeg varmt vil anbefale at bruge, det er at lære dem at skelne imellem alt det, der foregår her på indersiden. Mange klienter, der er dårligt reguleret, de vil tit sige, at de mærker en masse uro i kroppen, og så at det hele det sådan ryster og vibrerer på dem. Der kan vi nogle gange tit hjælpe dem rigtig meget ved at lære dem at differentiere imellem, hvad der foregår inde i kroppen. Det vil sige lære dem at skelne imellem, hvad er fysiske fornemmelser, hvad er følelser, hvad er tanker osv. Så vi kunne eksempelvis lære dem at sætte navn på, hvad der foregår inde i kroppen. Sige, det du mærker lige nu, er det hjertebanken? Er det sitren i hænder og fødder? Er det ondt i maven? Mærker du en følelse af vrede, tristhed, usikkerhed? Hvad fortæller dit hoved dig lige nu? Alene det her med, når vi beder dem om at sætte navn på indre tilstanden, så aktiverer vi faktisk det center i hjernen, hvor emotionsregulering sidder. Så allerede her begynder du at kunne lave en ret værdifuld intervention i forhold til at lære at regulere sig selv lidt ned. En anden klassisk øvelse kunne også være de 5 sanser, hvor du beder klienterne om at fokusere på ting, de kan høre, se, lugte eller føle. Så alene det her med, når vi begynder at rykke fokus lidt ud af kroppen, så begynder vi også at kunne lære klienterne at regulere sig selv lidt ned. En tredje og en sidste øvelse kunne også være igennem vejrtrækning. Vejrtrækningen er en fantastisk måde at aktivere det parasympatiske nervesystem på. Så ved at bede klienterne om at tage lange, dybe ind- og udåndinger, eventuelt bede dem om at tælle til 4 på indåndingen og tælle til 4 på udåndingen, så vil du allerede der begynde at se, at de kan begynde at regulere sig selv lidt ned. Så det var kort lidt inspiration til, hvordan du kan arbejde med emotionsregulering med dine klienter. Husk at følg Praxia på de sociale medier, så du ikke går glip af de nye spændende videoer, vi har planlagt til jer.